op på Mondeo, tror jeg. Jeg tror dog, de bruger dem med de der 2,4 liters med V6 motor, de bruger de hurtige af dem, tror jeg. Så den kan jo laste helt vildt meget, 800 kilo. Så den er så også 1,90 m, næsten 1,90 m bred og næsten 5 meter lang, så det er sådan en stor en. Og 70 liter tank, så det er ikke så sjovt at tanke den der, så 70 gange 19 kroner. Det er lige 1330, cirka 1300 kroner lige tank den her op her. 1300 kroner. Det er, hvad man kan leve af helt måned i Lidl. Så er faktisk begyndt råd til at tanke den op to gange på en måned, så det er jo 2600 kroner. Den kører ikke særlig meget, kører måske 10 km, højst 10 km på literen. Det er en tank, der er altså kun 700 km. Sådan en fuld tank er nærmest højst 700 km. Måske 650 km eller sådan noget. Det synes man kører ned ad autobanen der, så er det altså det er to gange om dagen, man skal tanke op. Hver 700 km skal man ind og tanke op hver. Ja, det er nærmest hver 6. time, hvis man kører 130. Og så kan man også hurtigt køre 120 km i time. Køre 100 km. Divideret med 120 km i time. Det er 5 timer. Det siger, at hver 6. time skal man ind og tanke op. Cirka hver 6. time, 5-6. time skal man ind og tanke op. Hvis man kører på den tyske autobahn, det skal man så nær to gange om dagen, så kan man køre 12 timer. Ellers så skal man gøre det tre gange om dagen, det bliver altså dyrt. Jeg har ikke råd til at fylde sådan en op to gange om dagen, jo. Det er jo helt vildt mange penge, jo. Så det er i hvert fald en god bil, helt sikkert. Og der kan være, at man kan læse, man kan se også, når man kan læse så meget, så er den sikkert også god til at putte sådan et tagtelt på. Sådan et tagtelt til 2-3 personer. Altså hvis den kan holde til 700 kilo, så må den også være solid. Og så helt klart 2009. Men der er mange af dem. Det er næsten på hver man åbner, er der forskel. Så den er også trænger man ud, så lige tilfældigvis de 800, og den er fra 2009. Den er fra 2008. Så den trækker så 1500. Og så laster det samme. Så er der en fra 2004 her. Det er så også nogle helt andre tal. Den trækker kun 1450. Lasten, men det er rigtig meget det der. Det er meget 700 kilo. Altså så er vi nede i en Audi A4 her. En Audi A4 fra 2008. Trækker 1300 kilo. Laster ikke så meget, 70 liter tank. Til gengæld er den sikkert lækker ind i. Det er ikke sikkert, det er ikke alle, der har læderkabine. Nej, den har sådan en stofkabine. Men det er jo så heller ikke, det er jo en Audi A4, det er jo ikke en Audi A6. Så det er jo en tysk prestigemærk, en Audi. Sådan en kan man altid sælge igen. Lige lade være den åben, det er så 50.000.
så er der 2 liters Mazda. Så trækker 1300 kilo. Kunne også være noget, men lad os bare, jeg har for mange ting åbent nu, nu vil jeg begynde at lukke. Fordi nu er vi nede i de der, der kører nærmest 10 km liter. Så har vi en Audi A6 her. Den har jeg kigget på, den er 20.000. Lækker kabine også, den er så lidt bred, den er også fra, ja, den er ældre, men den er så, trækker kun 1300 kilo. Laster ikke særlig meget der. Meter, den er ikke engang særlig bred, jeg har nemt før, den der A4'en er bredere. Nej, det er nu ikke, den er en, men Ford Mondeo er altså meget bredere end Ford. Ford Mondeo er 1,89 bred, og en Audi A4 er 1,81. Den er både bredere og længere end en Audi A6. Den kan også laste meget, meget, meget last, 804 kilo, den her kan laste nærmest 300 kilo, 275 kilo, 250 kilo mere. Og trække 1500 kilo, trækker 200 kilo mere. Så det var så stationcarne der. Lad os lukke ned. Så Ford Mondeo. Det er den her, der er fra 2006, og lave sådan en Ford Mondeo-søgning. Men så skal det være benzin. Og det er så en ny søgning, så det der med max 50.000 er ikke med her. Og så forhandler. Og så pris. Så det er den her. Det koster 49.000. Ford Mondeo Train Collection Station Car. 2009. Hvorfor har jeg ikke set den her? Det er nok fordi det er en kører 10 km liter, der trækker 1700 kilo. Trækker 1725 kilo. Og laster. Og det er sådan lidt ældre. Når de bliver sådan lidt nyere, der fra 2005, så bliver det lidt bredere. Så skal man ind og læse om Ford og Ford Mondeo. Ja, så skal vi op meget, meget højere om pris. Skal vi op i, at den her var 59.000. Det er så nok den der fra 2009. Så har vi en her for 2, men det er så kun 1,6 liters motor, den trækker i hvert fald ikke mere. Nu vil den ikke åbne der. Så der er en, men det er så ikke en stationcar det der, det er en sedan. Nej, der har vi en 2 liters Ford Mondeo der, ikke den her, så lige se på den her. Så den trækker 1600 kilo. Og laster helt vildt meget. Og det er den der, der er 1,89 meter og 1,44 meter. Det er den samme som men
Der er mange af dem, så det tager flere timer at kigge på dem her. Så den laster næsten 800 kilo. Og trækker 1600 kilo. Den anden træk, hvor meget? 15 trækker mere end den anden der. Og den er så også meget dyre. Hvor koster den her? Koster så 170.000. Det er jo så en fra 2011, en 2 liters. Laster 804 kilo. Også pænt, meget pænt bil. Solid, også tror jeg, god bil. Men det er så op, det er 100.000 jo. Så er der en 2 liters her. Med 240 hestes motor. Men det er simpelthen fordi, jeg har ikke valgt stationcar. Så det er så en... jeg kører så 13 km, 240 hester, kører 240. Så den laster helt til 812 kilo kan last. Og 1600 kilo. 70 liter tank, men koster den så bare 230.000. Så ja, det er sådan en rigtig campingtrækker. Så må lad os lukke noget af det ned her. Nej, så det er jo ikke nogen billig bil, altså til en fattig førtidspensionist. Søgning. Nulstil og så diesel. Drivmiddel diesel. Leasing og ring rig. Så Der har vi jo kigget på, det så diesel, dieselbiler og forhandler, og så sorteret på pris har gjort det. De kører så fra de helt nye, der kører 34, men det koster så også 200.000. Nu strømrøde, så går man jo så bare ned ind til, hvad man sådan... Så det næste er 33. Ja, så kan man så sige, jeg har jo ikke flere 100.000. Jamen, så er vi på... Nej, man skulle nok ikke lige bladre så hurtigt. Skulle lige på side 2. Fordi der er sådan en... Der er sådan en Citroën C3. Jamen, så er vi på 33. Det er alle de der Peugeot 208. Altså, når vi kigger på dem, så 100.000 kroner. Ikke huske hvad, den trækker så 700 kilo sådan noget, men så er det ikke sådan, så er det noget der bare skal køre langt på literen jo. Så men det er så 100.000, det har vi jo søgt jo, så det var sådan en Citroën C3 der kører 233 til derinde der. Peugeot, der er ikke noget billede på, så bliver den ned i, jamen så er det faktisk under 133 km liter. Ja, der er sådan en Lupo der, det er rigtigt nok, man kan få sådan en bil ind, der kører 33 der, men de har så også kørt en halv million kilometer og sådan noget, helt vildt mange kilometer, sådan en her. Man kan få sådan, kørt 33 km liter. Det er sådan en mikrobil. Tror jeg ikke var så sjovt for mig, hvis man vejer 100 kilo, så ligger sove den her.
Så, og der er også din bil. Jamen, der er måske bilen, der er bilen til en fattig YouTuber. Det er jo simpelthen, det er en voldsomt tysk bil også. Så, men der gider jeg altså ikke køre rundt i sådan en der. Men på den side, det er nok nemt at få en parkeringsplads, men den er jo 20 år gammel. Altså, den kører der i hvert fald langt på, men jeg tror ikke, den egner sig til at ligge og sove med sådan et tagtelt. Du kan måske have sådan et lille tagtelt til to personer på. Nej, jeg tror ikke, den er for gammel, og så de kører mange af de her, de har kørt en halv million kilometer eller sådan. Så jeg synes da ikke, at jeg skal finde noget andet. Men at man kan få en billigt. Ja, der er sådan en der, jeg snakker om, der er sådan en, lad os lukke den der Lupo der, så er det så, den kører altså også 33 den her, og det kan trække 1130, kan faktisk måske trække sådan en lille campingvogn på 1000 kilo. Den kan ikke lade så meget, så det kan den ikke, så skal jeg ikke køre den langt på lineren, så ligner det en normal bil. Så det er nok nærmere sådan noget her, men det er jo stadig 50.000. Til gengæld kører den langt på literen, og projektet koster 320 kr. Om året. Så det er jo nok det her. Yes. Men jeg har jo skrevet, nemlig lige skrive, finde et nyt stykke papir, så jeg kan finde det, jeg kan ikke huske, hvad jeg kalder den her video her. Jeg har lavet titlen på de videoer, jeg kan nå med til fattig eller YouTube. Jeg kalder det en fattig. Jeg tror hellere ved en billig. Jeg vil ellers skrive en fattig førtidspensionist. Altså man er jo ikke fattig. Man har 20.000 kroner om måneden. Det er også gældt, når man er i Danmark. Man er jo fattig, når man... Når man har betalt sin husleje og regning, man har kun råd til at bare sidde hjemme hele livet. Så ændrer, kan der så en billig førtidspensionist YouTuber-bil. Altså en billig bil til en gammel YouTuber på førtidspension. En billig førtidspensionist YouTuber-bil. Sikkert der er plads til langsom, så må jeg bare kalde den billig. Nej, det ikke hedder en billig. Billig førtidspensionist YouTuber-bil. Lad os kalde den det. Jamen, så skal jeg have et nyt stykke papir. Nej,
altså den burde altså køre over 20 km, altså står til 33 km. Så